Hjertelig tillykke til Dana Selvstændig med den flotte reception, de holder her i dag. Det er jo nogle super flotte omgivelser, og tillykke med jeres nye logo og bogen og alt muligt. Det er jo rigtig, rigtig flot. Men det er faktisk ikke derfor, jeg står her. Det er fordi, at jeg gerne vil sige velkommen til pressemødet for mit cykelhold, Christina Watches Unphone. Jeg er stolt over i dag at kunne præsentere en ny storsponsor. Så lige inden jeg sætter mig ned, så vil jeg godt lige have lidt hjælp fra nogle unge fyre, der står her. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der måske havde nu hedder det ikke længere Christina Watches Unphone, men nu hedder det Christina Watches Unphone powered by Dana. Så Christina Watches Unphone powered by Dana. Og som navnet antyder, at Dana dermed holdets tredje største sponsor. Samtidig er Danas sponsorat, som alle øvrige store sponsorater, tegnet for en 2-årig periode, og med andre ord er vi sikret arbejdsro og kan fokusere på at gøre holdet endnu bedre. Så jeg vil overlade ordet til Danas direktør, Keith Kobia. Tak for det. Ja. Tak. Ja, tak, Christina. Det er jo en ære og en glæde for Dana, at vi på denne her måde får en mulighed for at træde ind i noget, som vi ikke har prøvet før. Jeg er sikker på, at det er noget, der vil give os et løft, og vi er rigtig glade for at komme sammen med jer på Christina Watches Unphone, og på den måde komme med i det internationale løb. Powered by Dana, det er 3 rigtig gode små ord. Det er nemlig en sandhed. Sandheden er, at dansk erhvervsliv, de danske selvstændige, er powered by Dana i øjeblikket. Og fremover så vil Christina Watches Unphone også være powered by Dana. Det er virkelig en fornøjelse, og jeg er glad for på den måde at komme med i den internationale liga med Dana, og vi er glade for det samarbejde med sådan nogle gode mennesker som jer omkring holdet. Og jeg ser faktisk til nogle rigtig spændende oplevelser, og medarbejderne i Dana er stolte, så stolte, som man næsten ikke kan beskrive over, at vi på den her måde får en ny stærk samarbejdspartner. Det skal blive sjovt på sige. Men som I kan se her, så står der jo en tom stol. Så vi har også lige en lille ting mere, vi gerne vil udtale os om, eller fortælle om. Jeg udtalte i sidste uge, at vores jagt efter ryttere var slut for i år, men at vi dog stadig havde pladser tilbage på holdet, skulle den rigtige mulighed byde sig for yderligere forstærkning. Den rigtige mulighed bød sig, og Danas sponsorat gjorde det muligt. Og så derfor er jeg stolt over at kunne præsentere en absolut verdensstjerne, som bliver vildt spændende at følge næste år på de danske landeveje. Hans største meritter er sejre i Polen rundt 2006, Bayern rundt 2007, Amstel Gold Race 2007, VM bronze 2007, Giro d'Italia med 2 etapesejre og 2 dage i lyserødt, Tour de France med 2 etapesejre og 2 dage i gult. Mine damer og herrer, hvor jeg præsenterer og overlader ord til den nye rytter, Stefan Schumacher.
I didn't expect that many people. I'm really excited. Okay, that's fine. You will get used to it. Okay. I'll work on that. Yeah. Okay. Thank you very much. We are very happy to welcome you here. Vi er færdige for det, vi har at sige. Så nu er der åbent for spørgsmål, og vi bliver selvfølgelig også lige efterfølgende, hvis der er nogen, der har flere spørgsmål. Så spørgsmålene er velkommen.